Sat mig ved stien her til 10 minutter før solopgang. Var klar, havde ikke sat anden 20 minutter. Så kommer tre dyr gående bagfra. Rå og bukkelam og rålam. Bukkelam går lige under stien. Rålam står lidt og putter sig ind i skoven. Så går det bagen om stien. Så skyder jeg sgu for lavt på det, så jeg bare lige strejfer horn af det her. Det fejler ikke noget. Det er bare lige strejfe hårene af. Men så går det bagen om stien. Stiller sig igen. Så skyder jeg det så. Så det var godt, at jeg lige fik det. Så er man sikker på, at man ikke har lavet en anskydning.